Det her er min fars hjemmevideo. Han har lige købt et kamera, så han filmer bare alt han ser. Det er her vi bor. En forstad i Norge, omgivet af bjerge. Det her er mig. Det her er min irriterende og mærkelige lillebror, Frederik. Og min mor. Christoffer. Og det her er Christoffer. Det er på grund af ham, min far har købt kameraet. For at bevare så meget som muligt, mens det endnu kan lade sig gøre. Skal far filme? Skal far filme af det? I et år siden han døde, er det blevet vanskeligere at tale sammen og at være sammen. Og i stigende grad har vi valgt helt at lade være. Hey Frederik, det er Christian. Jeg ved ikke, om du har snakket med far. Serviceteam er en stor organisation. Han er i hvert fald blevet sagt op. Og nu har han den her plan om at sælge huset og flytte tilbage til Danmark. Det, der skete, har påvirket os alle sammen på vidt forskellige måder, som vi bare aldrig har været i stand til at tale om. Men der er noget, der føles anderledes den her gang. Jeg tror ikke rigtig, nogen ved, hvor trist jeg var, eller hvor tungt jeg havde det. Jeg var ligesom bare trist og ville løse det problem selv. Okay. Er den bare åben, eller hvad? Den er bare åben. Så jeg har taget turen op i bjergene i et forsøg på at få familiens mænd i tale. For så er det måske ikke længere umuligt at finde tilbage til det, vi havde engang. Alt kommer til at gå helt fint, Alex. Det gør